Grønne sommerskole, det er 2 uger i starten af skolernes sommerferie, uge 27 og 28, for børn i alderen 6-10 år. Det er natursommerskoler, som man er udenfor på 5 forskellige lokationer i Danmark. Og så er det 5 dage, hvor børnene bliver afleveret om morgenen og hentet om eftermiddagen. I løbet af dagene så skal de igennem noget morgensamling rundt om bålet, og så er der workshops i løbet af dagene, hvor unge frivillige de skal afvikle nogle forskellige aktiviteter for børnene i naturen. Det kan fx være træklatring, eller bygge nogle huler, eller ud med vader til havet og kigge på dyr. Alt muligt, som tager udgangspunkt i børnenes naturkanon. Det vi gerne vil, det er at styrke børnenes forhold til naturen, og også give dem nogle kompetencer til at være i naturen på den anden side af sommerskolen, og få nogle nye relationer i nogle andre omgivelser, end dem man måske plejer at få relationer i. Vi vil også gerne have unge frivillige, der kan være med til at lave de her sommerskoler for børn. Så hvis du enten kender nogle eventyrlystne børn, eller nogle voksne unge, som kunne tænke sig at være sammen med børn, så må I endelig sende dem vores vej, og så være med til Grønne Sommerskole.